Ja, jeg sender dette på Niconama, men positiv tænkning er effektiv. Ja, positiv tænkning og indstilling er faktisk effektiv. Det er godt at være optimistisk, men hvis det ikke er realistisk, kan det gå galt. Hvad jeg mener med det er, at når man prøver at være positiv, så ender man ofte med at sige ting som, guderne vil det, eller det er spirituelt, eller det er på grund af feng shui, eller buddhaerne vil det, eller sådan noget som, i dag føles det bare sådan. Men det er jo slet ikke at se virkeligheden i øjnene. Når jeg siger, at det ikke er realistisk, så mener jeg, at man ikke ser på virkeligheden, for dig, der taler om psykovidenskab. Jeg taler om det her. Og på denne blog, i denne artikel, er der ofte en tendens til at kritisere budskabet om, at man bare skal være positiv. For eksempel taler Paleosan om, at det faktisk ikke er godt bare at sige, at man skal være positiv, og han henviser til forskellige forskningsresultater om det. Vent lige et øjeblik. Nico, er det her TikTok? Er det sådan, TikTok fungerer? Ja, det er fint med TikTok. Det er det her. Og positiv psykologi, såkaldt.